Hej og velkommen til Universets Skabelse. Vi har den 12. januar 2005 interviewet 2 astronomer med navnet Erik og Carsten omkring universets skabelse. Universet det blev jo skabt for 13,7 milliarder år siden, og det skete ved en begivenhed kaldet Big Bang. Vi vil gerne høre, hvad du kan fortælle os omkring Big Bang. Når jeg har undervist i det, så har jeg også sagt, at det næsten alle astronomer og folk, der beskæftiger sig med astrofysikere og kernefysikere, de går ind for den teori. Men jeg må også sige, at den er egentlig for mange mennesker, og egentlig et eller andet sted også for mig, der er den lige så utrolig og fantastisk som eksempelvis det gamle testamentets skildring af skabelsesberetning af Gud skabte jorden på 7 dage og sådan noget der. Fordi, men det er ikke fordi, jeg har ikke nogen grund til at være skeptisk, og det har været virkelig den accepterede teori blandt næsten alle i mange, mange år. Men det, der er det helt fantastiske, det er punkten, singularitet, størrelsen af det, der er eksploderet, eller hvad skal jeg sige. Tror du, der er noget udenom universet? Du synes ikke, det er nogle gode spørgsmål, Carsten? Jo. Det var lige præcis sådan nogle, vi også, Carsten meget spekuleret på, da vi var i jeres alder. Det er jo det, der kan gøre os næsten vanvittige at tænke på, at vi kan ikke fatte uendeligheden. Yeah. Og i samme øjeblik, vi siger, at universet er begrænset, så vil vi med det samme sige, jamen, hvad er der så uden for det, hvor der var altid noget på den anden side af havelågen. Astronomerne, de arbejder med det, men det er et spørgsmål, man lige så godt kan stille til en filosof, eller en præst, eller en eller anden, fordi det er i virkeligheden. Men der er selvfølgelig nogle bud på det, som Carsten også siger, altså hvis vi lager paralleluniverser, så kan man også sige, men så er der nok nogle andre universer, og måske sikkert også nogen før os. Jeg tror, man har en idé om, hvor lang tid det er ude. Vi gætter på det, altså. Der er jo som sagt temmelig bred enighed om, at det har udviklet sig nu i over 3 milliarder år. Yeah. Men jeg tror ikke, at nogen kan gætte på, om det bliver ved med det. Men det mest, jeg tror, de fleste astronomer vil gætte på, at udvidelsen den fortsætter. Og en teori om, at universet vil køle af, altså at det bliver større og større, og temperaturen og energien falder, så det bliver et koldt univers, koldt og dødt i den forstand, det kan man næsten ikke bruge, men altså et univers, der til sidst dør helt ud. Den sidste stof, altså den der fusion, som det hedder, hvor brintkerner bliver til helium og så videre. Når man er nået til jern, så kan det ikke fusionere mere med energi. Så der kunne det godt være, det kunne nok trække sig sammen. Ja, altså det var næsten et svar på, at universet er uendeligt. Der er simpelthen så fantastisk mange stjerner, og specielt efter vi har fundet ud af, at planeter er en ganske normal ting. Men altså, så hvis man for eksempel bruger den der analogi med at sige, at livet er lige så sjældent, som hvis man stikker den der abe, en stak A4-papir og en gammeldags skrivemaskine, og så kommer den ved et tilfælde til at slå Shakespeares samlede værker uden stavefejl. At så kan alt jo næsten ske, fordi at mulighederne er så næsten uendelig mange. Ja, altså det var næsten et svar på, at universet er uendeligt. Der er simpelthen så fantastisk mange stjerner, og specielt efter vi har fundet ud af, at planeter er en ganske normal ting. Men altså, så hvis man for eksempel bruger den der analogi med at sige, at livet er lige så sjældent, som hvis man stikker den der abe, en stak A4-papir og en gammeldags skrivemaskine, og så kommer den ved et tilfælde til at slå Shakespeares samlede værker uden stavefejl. Så var det til, at vi tager en skyskraber, at der ligger et frimærke i den ene, og det skal være nøjagtigt samme højde i den anden, for at de to civilisationer udvikler sig på nøjagtigt samme tidspunkt, og for eksempel inden for vores egen galakse kan modtage signaler. Så det er jo 100% enig med Carsten i, at det er slet ikke afstanden alene, det er også den der tidsforskel, at i løbet af de 13 milliarder år, hvis det er alderen på universet, hvis der ikke har været noget før, så skal civilisationer også nå et teknisk stade, inden de udvikler sig selv, så de kan kommunikere. Det er meget usandsynligt. Så der
Men det var de spørgsmål, ja. Det er smadret gode spørgsmål. Jeg er rigtig glad for, at I kommer videre. Det var det, vi havde fra den her gang. Tak for, I så med. Ja,